Er det på det der bøv? Er det ikke? Jeg har noget på ham. Jeg har fundet ham. Så må vi godt gå i gang. Må vi godt gå i gang? Er du klar til noget? Det er dog ikke dagligt. Den er i gang. Jeg har fundet ham. Han er der bare roligt. Jeg kan bare mærke, at det ikke den der. Nej. Så skal man trykke, og så kommer der sådan en anden frem, ikke? Nej, det er ikke den. Men det er bare fint hørt. Ja, det er men er det ikke sådan på den, eller? Nej. Nu skal man det.